Frederik Wang, det går fremad med genoptræning, og du har i dag været med til endnu mere træning og har også fået lov at stå på mål i dag. Hvordan synes du, det går? Det går alt efter planen, så går det som det skal. Mangler stadig lige det sidste, men det er dejligt at være ude sammen med de andre. Hvad betyder det for dig at kunne få lov at være med på banen til mere og også få lov at tage nogle bolde? Det er selvfølgelig en gulerod. Det er det, man har gået og længtes efter i det snart et lille år. Så det er altid dejligt at komme ud sammen med de andre og ikke bare gå for sig selv. Ja, du har fået meget ros af vores fysiske trænerafdeling for at knokle på hele tiden og blive ved med at lave øvelserne. Har det været hårdt til tide, synes du, at skulle blive ved med at arbejde, selvom det har været en langsom proces? Jamen, man skal altid arbejde lidt mentalt, når man er skadet, så er man meget for sig selv. Så det er bare med at bide det sure æble, så bare give en gas i styrkerummet, så man forhåbentlig er hurtigere klar, end hvis man bare ligger der og lader den. Og kan du så give drengene klø på, når vi skal over og træne CrossFit her om lidt? Ja, forhåbentlig kan jeg løfte lidt flere kilo, end jeg kunne for et år siden. Og hvad er status? Hvornår regner du med at være helt klar til at kunne spille kamp igen? Ja, der går stadig noget tid nu. Mangler stadig noget styrke omkring lægen. Så det bliver nok først efter jul,